Hej, jeg hedder Michael, og jeg er lærer her på efterskolen. I den her uge så er jeg lysmester, og det er mig, der har stået for at få programmeret alt lyset til forestillingen. Vi er 8 mand i gruppen, hvor den ene halvdel står for alt det hvide lys, så man kan se, hvad der foregår på scenen, og den anden halvdel her, som er den, jeg vil fokusere på, det er her, hvor vi laver effekten, farverne, universerne. Det er 60 lamper, der kan bevæge og dreje sig og skabe det her. Og dem har jeg kontrol over i den her computer her. Så det er egentlig kun fantasien, der sætter grænser for, hvordan vi kan skabe universer. Vi har et manuskript, og vi har så siddet i sådan cirka 50 timer og programmeret de her slides ind. Og så ender det så med, at vi ved lige præcis, hvad der skal ske, når det bliver omkvæd, og når det bliver vers 2, og når at musikken skifter til den anden side. Alt det er lavet på de her cues her, som I kan se blot. Det ser meget simpelt ud, der ligger lidt forarbejde med det, men det har drengene og jeg sidder skabt her i løbet af den her uge. Jeg skal for eksempel se nattehimmel her, der er meget, meget smuk, og stjernerne skinner. Det er næsten ikke til at bære, hvor smukt det kan blive. Og her i forestillingen, så har vi så lillesøster, som har det frie og dejlige liv og masser af glæde og farver. Og det kan vi så skabe med vores lamper. Omvendt kunne man skabe et koldere billede her. Vi kan finde her. Og den her. Og intensitet af forvirring. Vi kan skabe feststemning. Ja, det korte og lange er, at det er jo lyset, som kan være med til at underbygge hele stemningen i musikken. Og alt skal spille sammen, så derfor har vi brugt rigtig mange timer på det her. Men det synes vi belønner sig. Vi er meget, meget glade for det.